Køge Kyst udvikler på Sønderhavn og på Kolstrupgrunden og her i stationsområdet, hvor vi står, for at skabe mulighed for ny byudvikling, som udnytter de helt særlige kvaliteter, der er i Køge. På Sønderhavn handler det meget om vandet, at komme tæt på vandet. På Kolstrup handler det om beliggenheden i forhold til stationen. Og her, hvor vi står i stationsområdet, handler det om at skabe mulighed for nye butikker, nye kulturelle funktioner og en masse nyt byliv, der knytter sig til det. Jord Hvitfeldtsvej er ved at blive flyttet nu, og det bliver den for, at den skal fylde så lidt som muligt i bybilledet og åbne de arealer, som i dag bruges til vej og busterminal og parkering til nye byfunktioner. Så der, hvor vejen og busterminalen har ligget indtil nu, der skal vi bygge ny by, og det er butikkerne og de kulturelle funktioner og så videre, der kommer der. Derfor skal Jord Hvitfeldtsvej flyttes så tæt på banen som overhovedet muligt. Forud for anlægsarbejder og jordarbejder, så laver vi arkæologiske forundersøgelser for at se, om der er nogle fortidsminder i jorden, altså ting fra gamle dage. Finder vi så noget ved de forundersøgelser, så laver vi så efterfølgende arkæologiske udgravninger på stedet. Her hvor vi står nu, hvor forlægningen af Hvitfeldtsvej skal laves, har vi fundet rester af den svenske befæstning, der blev bygget i 1659. Og vi står altså ved et forsvarsanlæg, der har været 70 meter bredt med voldene bag os. Og lige her, hvor vi står, har der været voldgrave. Så det har været et kæmpestort bygningsværk, der har beskyttet Køge rigtig godt. Når man flytter en vej, så gør man traditionelt det, at man foretager først en rydning af det nye tracé, som vejen den skal lægges i. Når man har gjort det, så går man til gravearbejderne og lægger først kloakkerne ned, lægger de nye vandledninger ned, lægger kabler ned for strøm og for telefonerne. Og når man har gjort det, så bygger man vejen op igen. Og det slutter man traditionelt af med, at man bygger op med en bundopbygning bestående af noget stabiliseret grus. Og til sidst så lægger man asfalt på. Vi har haft nogle udfordringer hernede. Blandt andet er det klart, at når vi opererer så tæt på trafikken, trafikanter og cyklister, så har vi nogle sikkerhedsmæssige foranstaltninger, der skal tages i agt. Så står grundvandet meget højt hernede. 1 meter under terræn. Store problemer, når vi skal lave kloakker. Store foranstaltninger til grundvandssænkning og sugespidsanlæg. Så har vi også stødt ind i en DSB-tunnel. En tunnel, som lå lige midt i det tracé, hvor vi skulle lave kloak. Den har vi også skulle fjerne, og det har også været en stor udfordring at få fjernet den på de der 5-6 uger, det er nu kommet til at tage.